God aften, måske i god eftermiddag, eller ligefrem god morgen og velkommen til Odense Ser Rødt. Til en udgave, hvor vi skal med til en lokal demonstration imod endnu et israelsk overgreb på den tæt befolkede Gazastribe. Men først skal det handle om de igangværende klimaforandringer. Hvad enten man nu har været glad for eller har vundet sig over den varme danske sommer, så må man også se i øjnene, at de hedebølger, som især har ramt længere ned i Europa, er en del af den globale opvarmning. Og vi bad kort før sommerferien en af vores lokale klimapolitiske kommentatorer, Henrik Pedersen, om at give en foreløbig anmeldelse af, hvordan det går med verdens mest ambitiøse klimalov, altså den danske. Så har endnu en varm sommer med hedebølger og skovbrande i Europa minder os om nogle af konsekvenserne af den globale opvarmning og de igangværende klimaforandringer. Klimaforandringer, der ikke kun skaber hedebølger, men også tørke, ustadigt vejr og polaris, der smelter i et omfang, der betyder, at vandstanden i verdenshavene stiger og skaber oversvømmelser kloden over. Klimaforandringer, der ikke kun ændrer naturens gang, men også forandringer, der ændrer levevilkår og skaber konflikter, der sender mennesker på flugt. Klimaforandringer, der har været almen kendt, men ignoreret igen og igen, siden de første alarmerende rapporter fra FN's videnskabspanel sidst i 80'erne. Der har jo været advarsler, altså langt, langt tilbage. Det er jo 30 år tilbage eller sådan noget. Der er jo folk, der har været, altså videnskabsfolk, der har vidst de her ting i 100 år med afbrænding af fossile brændstoffer. Det vil altså på et eller andet tidspunkt, så kunne det blive et problem nu. Men at det er jo sådan, at olieindustrien, de har jo lært af tobaksindustrien, hvordan man forstyrrer videnskaben og kommer med alternative nyheder, som jo i den sidste ende viser sig at være usande opspind. Som jo så påvirker de politiske beslutninger på den måde, at de sætter den grønne omstilling i stå, eller forhaler den, forsinker den. Og så har de 10 år mere til, hvor de kan tjene gode penge på kul og olie. Historien om Titanic er urimelig og uretfærdig. De ledende havde en katastrofal tiltro til, at teknikken nok skulle klare det hele. Der var bare ikke nogen plan B. Henrik Pedersen har som aktiv i Mellemfolkeligt Samvirke forholdt sig til den danske klimapolitik med blandede følelser siden folketingsvalget i 2019, banede vejen til det, som et politisk flertal dengang kaldte verdens mest ambitiøse klimalov, med en målsætning, der skal reducere de danske udledninger af drivhusgasser med 70% inden 2030. En målsætning, der indtil nu først og fremmest har betydet beslutninger om at opføre store havvindmølleparker og solcelleanlæg, der skal erstatte de fossile brændsler i den danske energiproduktion. Der er også taget tilløb til en mere klimavenlig affaldssortering og udskiftning af oliefyr med fjernvarme og varmepumper. Der er sat mange penge af til udvikling af nye teknologier, der kan forvandle opfanget CO2 til flydende grønt brændstof. Og så er der efter 2 års tilløb taget de første skridt til at indføre de CO2-afgifter, som eksperterne fra starten har anbefalet som det vigtigste klimapolitiske redskab. Men da træerne indtil videre ikke vokser ind i himlen, så er der i de første CO2-afgifter på industriens område også taget særlige hensyn til blandt andet cementfabrikken Aalborg Portland, der på den ene side har en ry som en god gammel dansk arbejdsplads, men som i dag reelt er et italiensk ejet selskab, der med 300 ansatte er landets mest CO2-forurenende industrivirksomhed. Vi har så meget, vi skal indhente, og det ser jo ikke ud til, at der kommer noget, som for alvor tager fat. Altså, vi har jo flere områder, flere ømmetæer, kan man sige. Vi har en cementindustri, som jo ensat beskæftiger ganske få mennesker. Og hvis cementen var dyre, så ville vi jo spare på den, så ville det jo være. Og så ville vi ikke rive så mange ting ned, og så ville vi bygge om i stedet for. Vi har en stor rejseindustri, hvor der er mange mennesker beskæftiget i Danmark, men vi mangler jo frygtelig meget
folk til den grønne omstilling. Man har jo regnet på, at man mener, det er 40.000, som altså folk til alle mulige jobs i den grønne omstilling. Og der er jo nogen fra, at hvis der er nogen, der bliver arbejdsløs det ene sted, så kan man jo blive omskolet til noget andet. Og det tror jeg måske være det nødvendigt, hvis vi skal rykke på det her. Altså flyafgifter, det har de jo i vores omkringliggende lande. De penge, dem kunne jo lave billige togbilletter ud af. Imens Danmark med sin vindmølleproduktion har været langt fremme, når det handler om en klimavenlig energiproduktion, så er vi langt bagud i transportsektoren, hvor der først nu de sidste 2 år er taget tilløb til at gøre det billigere og nemmere at erstatte den benzin- eller dieseldrevne personbil med en elbil, imens man stadig venter på, at den såkaldte Power-to-X-teknologi i store skala kan producere flydende grønt brændstof til fly, tunge lastbiler og skibsfarten. Det kan jo godt være, at vi bliver nødt til at sådan lige tage en puster, altså indtil at vi nu har opfundet det her CO2-neutrale brændstof, fordi det er jo ikke op at køre endnu. Altså det er jo både til skibsfarten og til flyindustrien. De kommer jo ikke til at flyve eller sejle på batterier. Jeg ved, at AP Møller har planer om at få bygget 2 containerskib, mener jeg, der skal sejle på alternative brændstoffer. Men der er jo lang vej endnu, altså. Og der er brug for mange penge til den omstilling. Men AP Møller, de har jo ikke sagt, at de her 117 milliarder, som de tænkte sidste år, jamen, dem sætter vi alle sammen til side til at lave grøn omstilling. Sådan er det jo ikke. Altså, det ville være rettidig omhu, hvis man sagde, at det store beløb, vi har her, endelig har vi fået nogle penge her, som vi kan bruge til at løfte hele den kæmpe opgave, der ligger foran os. Og det er jo vores, Danmarks og AP Møllers ansvar, at vi har pumpet CO2 ud i atmosfæren, som laver klimaforandringer i de sårbare områder. Det er ikke fordi de politiske ledere ikke kan finde ud af at handle, når der opstår grænseoverskridende kriser. Det så man, da EU iværksatte fælles handlinger for at imødekomme konsekvenserne af den økonomiske krise i nullerne. Der var en hurtig vestlig militær reaktion, da Islamisk Stat havde stor fremgang i Irak, og senest en dramatisk indgriben i borgernes hverdag under coronaens smittefare. Men når det handler om de tiltagende konsekvenser af den globale opvarmning, så bliver der tøvet igen og igen. Måske fordi ingen har lyst til for alvor at udfordre den middelklassedrøm om evig vækst og velstand, der trives på det meste af kloden. Vi bliver jo nødt til at se situationens alvor i øjnene, og altså kød, jamen det kommer til at koste noget mere. Benzin kommer til at koste noget mere. De ting, som har en stor CO2-udledning, at de må jo koste noget mere, altså. Og så kan vi spare på det. Det bliver vi jo som sagt ikke ulykkelige af. Vi har jo et meget, meget højt forbrug i Danmark i forhold til vores omgivende lande. Vi er et af verdens rigeste lande, og vi har jo før levet, altså bare for 10 år siden, der havde vi jo en meget lavere levestandard, og vi var jo ikke ulykkelige af den grund. Det, vi kan blive ulykkelige over, det er jo, hvis vi har fået krig og ødelæggelse, og at hvis mine børn de bliver involveret i krig, deres hjem bliver bombet, det vil jeg blive meget, meget ked af. Men at jeg skal spare på en lammekød en fredag aften. Jeg synes, jeg elsker lammekød, men altså, det bliver jeg ikke ulykkelig. Jeg skal nok finde noget andet god mad at spise. Og så skal det handle om noget andet, imens at de vestlige medier stadigvæk har deres øjne rettet imod krigen i Ukraine. Så har israelsk militær endnu en gang bombet det tætbefolkede selvstyre på Gazastriben. Bomber, der endnu en gang primært har ramt civile. Vi har været med til en lokal demonstration i Odense, hvor der blev sendt appeller til især danske politikere om at bede deres venner i Israel om at opføre sig anstændigt. Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Stop!
stop the killing, stop the hate. Stop the killing, stop the hate. Så har et overlegent israelsk militær igen bombet det tæt befolkede palæstinensiske selvstyreområde på Gaza-striben. Denne gang med en forklaring om, at den militante gruppe Islamisk Jihad har planlagt et angreb på Israel, men denne gang som alle de andre gange, så har de israelske bomber mest ramt civile, kvinder, mænd og børn. 45 mennesker døde, 15 børn på blot 2 dage. Og det var en hurtig overstået kamp, kan man sige, eller overgreb den her gang. Og som til vanligt bliver lavet en aftale, der bliver brudt om nogle måneder, så står vi her igen. Men der må vi se os selv i øjnene, hvad har vi gjort i mellemtiden. Vi kan ikke løse konflikten her i Odense. Her er vi med på Banegårdspladsen i Odense mandag aften den 8. august, hvor mest lokale odenseanere med palæstinensisk oprindelse er samlet for at udtrykke deres harme og frustration over, hvordan det officielle Danmark, EU og den vestlige verden igen og igen ignorerer staten Israels militære overgreb på de palæstinensiske selvstyreområder. Nok er nok, men det siger vi også hver eneste gang. Der sker noget i Gaza, og nu er det ligesom slut for den her gang. Men er det helt slut? Skal vi bare gå hjem og lade som om ingenting og vente på, at næste bølge kommer? Ellers skal man stå ved og sige, nok er nok, nu må vi altså gøre noget. Os alle sammen, verdenssamfund, Danmark. Vi råber vores politikere op, om at de skal holde op med den selektive tilgang til menneskerettighederne. Palæstinenser bliver udsat og har været udsat for kæmpe store overgreb gennem rigtig, rigtig mange år. Og det må simpelthen være nok. Vores politikere, vores verdenssamfund, den frie verden, må simpelthen agere efterhånden og stoppe, hvad Israel pålægger af palæstinenserne af overgreb og krig, bomber og ødelæggelser. Senest, bare i løbet af de to seneste dage, er der 45 palæstinenser døde. Her er i 15 børn. De, der foregår i Palæstina, de er ikke noget, der kan fortolkes på forskellige måder. Det er helt åbenlyst, at der foregår forbrydelser, brutale forbrydelser fra Israel imod en befolkning, som er spærret inde og som ikke har mulighed for at have en, kan man sige, det er ikke en krig, det er en besættelse, hvor det er en besættelsesmagt, som undertrykker og begår forbrydelser. Men det er ikke kun den tilbagevendende demonstration af overlegen militær styrke, der er med til at presse det, der skulle have været et palæstinensisk selvstyre, i bund, socialt og økonomisk. Der er med stilsigende accept fra EU og USA løbende blevet iværksat den ene jødiske bosættelse efter den anden i de områder, som ifølge fredsaftalen fra 1994 burde være palæstinensiske. Og da der parallelt med opførelsen af omfattende mure og sikkerhedshegn, der deler palæstinenserne op i små enklaver, også er indført en lang række særlove, der favoriserer den jødiske del af befolkningen og samtidig begrænser palæstinenserne, så vurderer internationale menneskerettighedsorganisationer som Human Rights Watch i dag, at staten Israel har udviklet et apartheidsystem, som man kendte det i Sydafrika. Noget, der senest blev tydeligt, da Israel fik mulighed for at coronavaccinere hurtigere end andre nationer, men helt undlod at vaccinere i de palæstinensiske områder, som de reelt har besat. En årelang undertrykkelse af almene menneskerettigheder, der ifølge mange, burde medføre skarpe reaktioner fra både Danmark og EU, der på flere niveauer har samarbejde med Israel. Ifølge vores statsminister, der er Israel Danmarks ven. Men vi ved også godt, at en stor del, en pæn del af Danmark, har forståelse for den palæstinensiske og støtter palæstinenserne i deres retfærdige kamp. Men det officielle Danmark og de gentagne regeringer, ikke også? Jamen der kigger man det blinde øje til, hvad Israel har foretaget sig i rigtig mange år. Det må simpelthen høre op.
de må gøre noget aktivt. Og hvis man er rigtig ven med Israel, så taler man også med sine gode venner om, at de skal opføre sig ordentligt. Don't the soldiers go away! Palestine will always stay! Palestine will always stay! Mother, mother, don't you cry! Mother, mother, don't you cry! Palestine will not die! Palestine will not die! Og så skal det ikke handle om noget andet, for at blive lidt klogere på den her ulige og tilsyneladende uløselige konflikt mellem staten Israel og det palæstinensiske folk, så har vi fundet en reportage fra et debatmøde arrangeret af Amnesty International, der havde inviteret en observatør, der havde opholdt sig på Vestbredden i en længere periode. Hey, let's go, get away from here! Don't take camera! I break your camera, don't take picture! It's my land. It's the land of Israel, not the land of Palestine. Besættelsen er uløseligt forbundet med krænkelser af menneskerettighederne, og det er noget, der sker på daglig basis, som jeg var nede og var vidne til. Ja, det er en demokratisk stat for zionisterne og zionistisk for araberne. Så er man jo andenrangsborger. Man har set mange billeder, der bringer tankerne til det sydafrikanske apartheid også. Og her et billede af separationsmuren, som også går under apartheidmuren. Vi er med til film og foredrag i Borgernes Hus Odense, oktober 2018. Menneskerettighedsorganisationen Amnesty International, der løbende har øjne på livet i de besatte palæstinensiske selvstyreområder, vil gerne fortælle om en konflikt, der er næsten forsvundet fra de vestlige mediers søgelys. Der er den her usikkerhed omkring, hvem der er i kontrol. Og man kan sige ikke så meget usikkerhed, men også, at dem, som egentlig skulle passe på og har forpligtelse til at beskytte civilbefolkningen, ikke gør det, men faktisk måske gør det modsatte. Marie Christensen har i 3 måneder været observatør for Folkekirkens Nødhjælp, i det der egentlig skulle være palæstinensisk selvstyre på Vestbredden i det oprindelige Palæstina. Men da Vestbredden og Gaza reelt er kontrolleret af staten Israel, både økonomisk og militært, så taler Marie Christensen ikke om selvstyret, men om de besatte områder. Siden 69 har Vestbredden været under besættelse, og hvis man snakker om Oslo-fredsprocessen, og jeg tænker, det er det, du mener med, selvstyreområderne, så selv i område A, som egentlig skulle kontrolleres af palæstinenserne, er der altså tale om massiv til militær tilstedeværelse og kontrol fra Israels side. Konflikten mellem Israel og palæstinenserne startede, da europæiske jøder tilbage i 1800-tallet formulerede en drøm om en selvstændig jødestat. En drøm, der blev en realitet, da det nyetablerede FN i 1947. I kølvandet på rejserne fra 2. verdenskrig anerkendte den nye stat Israel, der skulle fungere side om side med en selvstændig palæstinensisk stat. But when the UN offered the Jewish immigrants the majority of the land for a new state called Israel, for the indigenous Palestinians who lived there, it was a massive destruction of life. They rejected the UN's partition plan, and several Arab states invaded the new state of Israel. Israeli forces essentially erased over 400 Palestinian villages and towns. By the end of the fighting, Israel controlled 78% of historic Palestine. Men da Israel i en kort krig med de arabiske nabostater i 1948 og senere i seksdageskrigen i 1967 besatte alt, hvad der skulle have været Palæstina, så lever mellem 10 til 11 millioner som statsløse palæstinensere, dels i de besatte områder på Vestbredden og Gaza. Det her vi fra Safa-distriktet, hedder det. Og rundt om i verden, blandt andet i Danmark. Når man læser i historiebøgerne omkring, hvordan Al-Fadadir, min farfars landsby, blev fordrevet, så er der en historie om israelske soldater, der kom og krævede mad af landsbyen, og derefter befalede, at de skulle skride. Og da de nægtede, så skød de 30 mand og gjorde dem ud. Som sagt, så har jeg ikke selv været der, men man har hørt meget om de her historier. Man har set muren, man har...
Man har set mange billeder, der bringer tankerne til det sydafrikanske apartheid også. Mahmoud Ismail er som mange andre palæstinensere født i en flygtningelejr i Libanon, hvor hans familie levede fra 1948 til midten af 80'erne, hvor de kom til Danmark på flugt fra borgerkrigen i Libanon. Og selvom Mahmoud aldrig selv har været i det, der burde være Palæstina, så følger han med i, hvad der sker i de besatte områder. Man er jo bevidst om, at man er endt, hvor man er, hvad enten det er i Danmark eller i nærområderne, på grund af situationen, på grund af al-Nakba i 1948, statens Israels oprettelse. Så på den front, så fylder det. Da Israel i perioder har oplevet en stor immigration af jøder fra resten af verden, så er der igennem årene, trods fordømmelser i utallige FN-resolutioner, løbende opført nye jødiske bosættelser på palæstinensisk jord. Samtidig har et omfattende byggeri af mure og sikkerhedshegn siden 2002 betydet, at selvstyret i dag har en linde og delt op i små enklaver, der er presset helt i bund, socialt og økonomisk. Klippet her er fra landsbyen Jayus, hvor palæstinensiske bønder skal passere sikkerhedshegnen for at komme over til deres egne marker. En passage, der kontrolleres af israelsk militær, der kun åbner hegnen 2 gange om dagen. Denne morgen bliver bonden Mohammed afvist 2. gang i denne uge, og han må igen gå hjem med bevidstheden om, at hans afgrøder går til. Ihtilal israeli, ana man ya'ni inni atwajjah lil ard al-yawm haliyan. مش راضين يعطون تصريح بيتهموني بالارهاب بيتهموني ان انا ممنوع امن وبشكل خطر على دولة اسرائيل طبعا هاي كل هاي ادعاءات فيش منها اسرائيل اليوم بس بتحاول انه الشاب الفلسطيني بيتوجه على ارضه للمزارع بس بدها تمنعه هذا خطوة اولى لتهويد الارض الفلسطينية man kan tage ud og besøge en landsby som ligger i området C, som kan kigge over på den anden side til en bosættelse, som kan bygge synagoger, som kan have et, skal vi kalde det, normalt liv, mens palæstinenserne, de ikke får udstedt de her byggetilladelser, og derfor ikke kan reparere deres hus. De kan knap nok sende deres børn i skole, fordi deres skoler også bliver revet ned under påskud af, at der er tale om illegale konstruktioner. Yeah. Ja, og derudover så er der specielle veje, som kun må benyttes af bosættere. Der er et transportsystem som på Vestbanken, som også kun er for bosættere. Så der er reelt apartheid. Som nævnt så er det, der burde være Palæstina, delt op i små og spredte enklaver, der er lukket inde bag hegn og mure, der kun kan passeres gennem militære checkpoints, en apartheid-lignende tilstand, hvor vejen til og fra arbejde og skole kan tage flere timer om dagen. En tilstand, der avler utilfredshed og modstand, også blandt unge. بتخيل انه فلسطين بس تتحرر راح يكون فيش حواجز مستوطن اللي قدامي مش راح اشوفها. Noget man blandt andet kan se i den prisbelønnede dokumentarfilm Radiance of Resistance, et skær af modstand, som blev vist ved Amnestys møde i Borgernes Hus. En film, der følger 2 unge pigers engagement i kampen for selvstændighed og menneskerettigheder i de palæstinensiske områder. بدي أصير لما أكبر صحفية عشان أغطي الأحداث وأوصل رسالتي لكل العالم. We wake up always at 3 a.m. when the sound of gas canisters is bumping near our windows because of the night raid that Israeli occupation soldiers does on us. Fortalte Jana Ayat, en af hovedpersonerne i filmen, da hun var igennem på en Skype-forbindelse til Amnestys møde i Odense. We also like when we wake up, when we go to our schools, we have a lot of checkpoints in our ways to school. That instead of going to my school about 30 minutes,
I have to go to my school in about 3 hours. Jeg synes, der er mange unge mennesker, som vælger en anden vej end at bruge vold. Og det burde man sætte mere fokus på. Det er bare ikke så sexet at sætte fokus på de fredelige initiativer. Desværre, for det er tit og ofte dem, der nytter. Det er dem, der skaber grobund for dialog. Og de unge har helt sikkert en rolle at spille. Den tilsyneladende uløselige konflikt mellem staten Israel og det palæstinensiske folk har nu stået på i mere end 60 år. Og selvom verdenssamfundet og FN i årtier officielt har bakket op om en tostatsløsning og fordømt nye ulovlige bosættelser, så nyder Israel stor opbakning fra USA, hvor der findes en stor og magtfuld jødisk lobby, samtidig med at EU har givet Israel særlige gunstige handelsaftaler. Så et sidste spørgsmål i denne omgang må være en vurdering af, hvorfra palæstinenserne skal finde den støtte, som kan få dem ud af en apartheid-lignende uholdbar situation. Jeg synes, der er mange ting, vi kan og bør gøre bedre, når EU finansierer 117 humanitære projekter på et halvt år, som enten bliver beslaglagt eller nedrevet, og vi ikke handler på det, ud over tomme ord, så synes jeg, at det er pinligt, og jeg synes, det er ikke kun pinligt, det er noget, man bliver rigtig vred over, at man ikke tager de fredelige midler i brug, som for eksempel at stoppe handel med Israel, stoppe våbenimport, lægge pres på andre lande, som har en kæmpe stor stake i den her konflikt. Det første skridt, det er at anerkende Palæstina. Danmark er et af blot, jeg kan ikke huske det helt præcis, mindre end 20 lande, der ikke har anerkendt Palæstina. Det er det første, man kan gøre. Derefter så kan man jo kigge på modellen fra apartheid-tiden i Sydafrika. Hvad var det, man gjorde der? Og der mener jeg så, at så handler det om boykotte, disinvestment. Altså, der er jo en bevægelse, der taler til, hvad der skal til. Og det er jo ikke for at det er ikke for at skade civile. Det er jo for at sætte pres på en regering, der igen og igen beviser, at man ikke ønsker en fredelig sameksistens. Det var, hvad vi valgte at vise i denne udgave af Odense ser rødt på kanten af en sommerferie. Men vi kan jo ses igen og igen her på kanalen, hvor du også finder udmærkede programmer som Udsyn og TV Odense Min By. Så på gensyn somewhere, og husk lige det der med kys.